Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave et julekort. Med for eksempel sådan, hvor man laver sådan en julekugle på. Og så sådan, hvor der står god jul på, for eksempel. Og jeg har bare lige tre farver her. Sådan nogle her. Så man får sådan nogle grønne cirkler. Og så skal man folde dem. Yes. Og så skal man bruge sådan en her plade. Og så skal man bruge sådan en lille til den der, de der juleting, så de hænger på. Og så skal man bruge lidt af den sammen. Så starter jeg egentlig bare med at tage den her. Og så tager vi den her lille pind. Den er sådan, og så tager vi linen. Wow, den er strøm. Rainbow, rainbow, rainbow. Så tager jeg den her. Så tager jeg bare noget lige på den. Rainbow, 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 calling it a rainbow, rainbow. Den skal lige der. Så må jeg bare hænge den på. Nu tager jeg sådan en, og så folder vi den alle sammen. Så tager vi den alle sammen og folder. Og det er egentlig ret nemt. Der er der lige en, der faldt ned. Den er lige her. Og det er vigtigt, at de hvide, de ligger ud af. Og så tager vi den her. Og så skal vi putte lige på hele den her. Og jeg tror, det er den 16. december, eller den 17. eller sådan noget. Så tager jeg den her. Så tager vi dem her så sådan. Og så nummer 3. Ups. Ups. Ups, det er sig. Det var ikke noget sjovt. Hvor var det kedeligt. Og nu er jeg tilbage igen. Det er sådan, at vi skal have videre på den. Fordi jeg lige glemte det. Så skal man putte hele linen på den. Linen på hele den her. På bagsiden af den. Og den her håber jeg bliver til noget. Eller den anden, den blev også til noget, fordi det var heldigvis rigtigt. Wow. Når man så har gjort det her, så skal man gøre sådan her. Det kan man putte lige på hele den her side. Og der kan det godt være lidt svært. Så skal man bare putte lige på hele den her, tror jeg. Så tror jeg det i hvert fald. Det gør jeg bare. Put det lige på hele den her.
blev det fint. Hvad? Blev det ikke fint? Der blev det nok godt lige en fremtid, eller? Så. Åben og lukke. Åben og dykke. Så er det færdigt. Næsten helt færdigt. Og så skal vi have en god jul nedenunder. God jul. Så kom bagefter sådan det der med den der. Det der, så kommer O. Så kommer den her. God jul. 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 Så. Det var egentlig bare måden på at lave sådan et her julehjerte. Du er sikkert prøvet til at lave julehjerte med derhjemme. Sådan. Så bliver jeg i hvert fald for det. Så jeg skal give mange like, subscribe, kommentar og abonner. Så hej hej. Ups. Og nu skal vi åbne. Hvad er det, kan rainbow, rainbow, what is it, a shiny rainbow? Rainbow, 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 shiny rainbow, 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 rainbow. Good cut. Det der. Hvad er det der? Det er kokos. Det er kokos. Det er kokos. Det er kokos. Jeg vil lige hænge den her op. Jeg er så sorry. Bum. Sæt lige mange et like, kom til at abonnere og subscribe, så hej hej!